Ordet atom stammer fra det græske ord atomos, der betyder udelige. For at kunne forstå kemi er det meget vigtigt, at eleverne får lært at forstå atomets opbygning. Atomer er byggestenene i alt stof i universet og opfattes som en lille bitte kugle. Reelt er det elektronskyernes radius, der selve kernen har en størrelse af 10-13 meter. Ser man på de to tal, fylder kernen kun 1/1000, men indeholder hele atomets masse. I alle atomer der er en kerne, og kernen den rummer ligesom atomets positive ladning. Det kaldes protoner, og den indeholder ligeledes også nogle neutroner, som faktisk ikke er lavet. Og det er det vi som kan se. De røde her, det er protoner, der står også plus på, og det blå det er neutronerne, de ikke er lavet neutrale. Protoner og neutroner er ligesom en fælles betegnelse for dem, det er nukleoner. Og det er altså de to, altså protoner og neutroner, der udgør stoffet inde i kernen, eller kernestof. Rundt om atomkernen, der render elektronerne rundt, og det er de her de negative ladet. Og de render rundt i sådan nogle skaller. I den inderste skal der kan være sådan 2 elektroner, i den anden skal kan der højst være 8 elektroner, i den tredje kan der være 18. Den fjerde kan der være 32 og så videre. Og selvom der altså kan være for eksempel 18 i den tredje skal, så er der aldrig mere end 8. Og det der med 8, det er ligesom alle atomerne, de bestræber sig ligesom efter at være en ædelgas. Og en atom er en ædelgas, når der er 8 i den yderste skal. Og nogle atomer, de prøver ligesom at efterligne det at være en ædelgas ved at optage eller afgive en ekstra elektron. Og så er det så også her, sådan nogle ioner opstår. Og det ser man så for eksempel, at der nogle gange er sådan minus op ved ligesom det der kemiske symbol for atomet. Ja. Isotoper er forskellige atomer med samme protontal, men forskellige værdier af neutrontallet, og dermed med forskellige værdier af nukleontallet. Det kemiske symbol er, som vi ser her, massetallet og atomtallet. Man finder massetallet ved at lægge atomtallet sammen med antallet af neutroner.